Det kan vi simpelthen ikke have i vores virksomhed. Ved du hvad? Farvel, og så skal du ikke komme igen. Farvel med dig, det magter vi simpelthen ikke. Bliv medlem af FOA, før det sker. Jeg bliver måske ikke værdig til at vinde en boligpris, men jeg føler mig værdig til at være FOA-medlem. Så kom med i vores fællesskab i FOA. Hej så. Hej. Kunne du ikke tænke dig at komme over i den rigtige fagforening? Jo. Værsgo, fat lige hjerte fra mig til dig. Tusind tak. Ej, hvor de kæmpe tasmitter har fået håndbold alene. Så du leger med mig, venner? Ja! Nu er vi snart tid til OK 26, så vi skal have en masse nye input. Sammenhold eller kaos? Kom nu, FOA-medlemmer. Og vi skal plante en masse nye frø. Så kom med jeres indspark til OK 26. Kom og gør din indflydelse gældende. Jeg har lige lavet personligt, hvad vi skal have op til overenskomsten. Og det kommer løbende her, vi går selvfølgelig for os. Det gør det. Ja, det er godt, det gør repræsentanter. Og du som medlem skal jo gøre din indflydelse gældende. Hvis du vil have dine krav med til OK 26, så meld dig ind i FOA. Hvis du vil indkalde til samtale, så husk at tage din lokale TR med som bisidder. Vi har været på TR-konference, og så i dag har vi haft besøg af Pensam, både bank og pension. Vi fik at vide, at Pensam er nummer 1 i Danmark. Har du styr på din økonomi? Hvis ikke, så kontakt Pensam Bank. Har du styr på din pension? Ja, jeg har lige været på TR-konference, og der har vi besøg af en pensionsrådgiver, så det har jeg. Er du egentlig klar over, hvem der er din begunstigede i tilfælde af, at du skulle dø? Kontakt Pensam. Kære kollegaer, gå ind på Pensam og se, hvad der er gode tilbud til jer. Skynd jer. Stop din ledelse, når de kommer med besparelser, og spørg, hvad det vil koste, for besparelser har altid konsekvenser. Sex er bedre i sengen end på lønsedlen. Hold din 6. ferieuge for helvede. Kom med til første. Det er tid til at fejre 1. maj med manér. Kom og vær med til at fejre en dag fyldt med sjov, fest og solidaritet og masser af øl. Kom til 1. maj i FOA og mød jeres tillidsrepræsentant. Vi ses på Godthåbsvej 15. Hun må da kunne hjælpe os ind der. Kom til 1. maj, kom til 1. maj. Kom med til 1. maj, FOA. Så hør godt efter. Det er 1. majs arrangement i FOA. Vi ses. Kommer man med til 1. maj i FOA Soso? Kom til fest på Godthåbsvej 15 den 23. august. Nu. Vi ses den 23. august. Kom med til faglig fest. Og giv den gas. Alle er velkommen. Tag hele din familie med. Vi ses. Det er det sjoveste.